et liv, en livsbeskrivelse består egentlig af mosaikker. Og det, det drejer sig om, det er at få de mosaikstene til at danne et smukt og harmonisk mønster. Der var valg i sommeren 45 efter krigens slutning. Og der var der så mange valgmænd, der skulle med toget fra Herning, at jeg simpelthen ikke kunne blive masset ind. Men for de der valgmænd, de skulle jo med. De skulle til næste møde. Så jeg kom ikke ombord i det tog, der gik fra Herning til Kibbe, da skolen var endt den dag. Og så jeg, der holdt et godstog over på et andet spor. Og så gik jeg over og sagde til lokomotivføreren og lokomotivassistenten, undskyld, man skal lige mod Skjern. Ja, det skulle de altså. Er det sådan, at jeg kan komme med og hoppe af i Kibbe? Jamen, vi standser altså ikke i Kibbe, men kom. Og så kom jeg ombord i lokomotivet og kørte med til Kibbeck. Og de standsede ikke på stationen, men den ene holdt mig i den ene hånd, og den anden stod parat med min taske, sådan jeg kunne få den med, da jeg hoppede af. Man kan se, at der er nogle lavarealer her. Der var en bæk, Følbækken, og så kom Amtsvejen sådan et par hundrede meter væk af de tre. Og en af de ting, jeg husker der, det var, at min søsters mor boede på gården en overgang, og min svoger var gået ned til bækken, måske for at vaske nogle støvler eller noget andet, jeg ved det ikke, men der kom der nogle tyske soldater over på Amtsvejen, og de skød efter ham. De ramte ham ikke, og det er ikke sikkert, at de ville ramme, men de skød efter ham, og vi fandt bagefter de der patroner og patronhylstre. Så det var en ubehagelig oplevelse. Den dag, hvor jeg blev student, der fyldte Indevold 22 år, og samme dag forlovede vi os. Vi gik i skole sammen, og vi mødtes, det ved jeg ikke, hvad vi skal sige til, for 3-4-4, men jeg kan huske i hvert fald maj 1945, der talte jeg med ham, men der var ikke, skal vi sige, den der dragning imod på den måde. Det kom efterhånden. Han gik ud af skolen i 46 og kom i lære, og der holdt vi mere eller mindre forbindelsen. Men den blev også bare fastere efterhånden. Da Indvold skulle ind som soldat, marinesoldat, og så sagde jeg, så tager jeg med over og tager ansættelse i huset, og så fik jeg ansættelse som ung pige i huset hos familien Vindslev på Emanuel Olsens vej, ikke ret langt herfra. Da vi havde giftet os, vi havde en aftale, han og jeg, om, at vi giftede os, konsoliderede os, vi skulle have barn, for ellers fik man ikke en lejlighed i København. Og når vi havde fået det overstået der, så skulle han i gang med at læse, og det gjorde han så i slutningen af 50'erne og blev færdig med eksamen i 1960. Og så fik han ansættelse i et firma, og der var jeg stadigvæk, skal vi sige, hjemme, arbejdet hjemmefra, og ikke så udfarende, som jeg er nu. Han kom i et firma ude på Amager, H.C. Petersen og Company, som senere flyttede til Tostrup, og derfra så til Jylland til Ansager, ved Kroager ved Ansager ved i nærheden af Grindsted, altså stadigvæk i Midtjylland. Og så tog han over mandag morgen eller søndag aften og kom hjem fredag aften. Så jeg havde jo min tid herhjemme, og i stedet for at sidde og trille tommelfingre, det var jo ikke morsomt, så gik jeg i gang. Men jeg var hjemme arbejdende ind til vores søn var omkring studentereksamen. Så kunne jeg tillade mig at tage ud lidt mere, lidt længere, flere dage perioder. Ja.
Og selvfølgelig er der omkostninger ved alt, men igen det der, for det var da ikke morsomt at have en mand, der til daglig var borte. Men som jeg siger, det er ikke en samlivsform, som jeg vil anbefale nogen, men det kan lade sig gøre, når man vil. Og vi vil have det til at gå. Ja. Familien, min familie, og det vil sige søn, svigerdatter og barnebarn, de rejste ud, blev udstationeret i 1981-82 omkring jul nytår. Jeg tror, det var i 85, ved juletid 84. Der fik jeg en opringning fra Rio. Hanne, kan du hente Rune i Marseille den 4. i 7. Ja, tak, farvel. Og så gik jeg ind til Rune der og sagde, vil du rejse med mig op igennem Europa, og så med tog, og så besøger vi vennerne? Det vil jeg gerne have, lød svaret. Og det gjorde vi så. Og så i, lad os se, 81, 85, der kommer de hjem til Danmark, så er de ikke udstationeret mere. Derefter i sommerferien, så kom Rune ud i køkkenet til mig en dag og skubbede til mig med skulderen. Hvad skal du lave i min sommerferie? Det ved jeg da virkelig ikke. Hvorfor det? Skal vi ikke ud og interrail? Og det har resulteret i, at det har vi gjort i hvert fald mindst 5 gange. Og der har jeg jo altså, synes jeg, været meget favoriseret ved det, fordi når man sidder og rejser i tog og har god tid, så kan man få overleveret alle familiekrønikerne. Min søster og jeg, vi havde en bror, som var en halvsnæst 9 år yngre end jeg. Og han udvandrede på et tidspunkt til USA, første Canada, og så kørte igen ned til USA, til San Diego. Og ham tog jeg over for at besøge i 1970. Der var det ikke så normalt, at man rejste rundt i verden på den måde. Men det gjorde jeg altså. Min bror og svigerinde havde et mobile home, hedder det. Og så tog vi ellers afsted ind over. Jeg tror, der var 105 miles fra, man kører ind i Death Valley, og til man er inde ved Scottish Castle. Scottish Castle var bygget, eller er bygget af en ekscentrisk rigmand. Og da vi er der omkring, der går der en fuel pump i vores camper. Vi var på vej hjem, men det var altså ikke godt det der, og det var søndag aften, hvis ikke jeg husker galt. Vi blev enige om, i hvert fald, vi overnattede ude i ørkenen, sådan omkring en halvsnes kilometer fra Scottish Castle. Og dagen efter bliver vi enige om, vi må nok hellere køre ind til Scottish Castle igen, for der var ikke noget, der hed mobiltelefon, der var no nothing, og der var ingen servicestation, man kunne få lavet noget som helst på. Vi kører tilbage til Scottish Castle, og da vi kører ind på parkeringspladsen, så kører der en camper man til vores ind på pladsen. Og så gik min bror hen og sagde, goddag, undskyld, men det var vel ikke sådan, at de skulle kunne have en ekstra fuel pump. Jo, sagde man, det tror jeg faktisk nok, jeg har. Og så fik min bror svigerinde den, og det var vel at mærke min svigerinde, der satte den på i motoren, hvor den skulle sættes på. For hun var den lille søster til 2 store brødre, som var meget interesseret i motorer og mekanik og alt, det var der til at høre. Så hun vidste, hvordan man gjorde det. Og den satte hun på, og så kørte vi altså hjem ad. Tirsdag morgen, der ringer min svigerinde til en søster og svoger i Las Vegas, om vi måtte det komme, hun og jeg. Og så tomlede vi den op til Las Vegas med et ung par, der skulle op og giftes i Las Vegas. I 1975, det her, det var altså i 1970. I 1975, der ringer redaktøren af bladet Camping til mig, og jeg tror nok, vi var dis på det tidspunkt. Fru Følbæk, de har vist nok oplevet så meget. Har de ikke nogen spændende oplevelser, de kunne tænke dem og dele med Campings læsere? Jo, det har jeg jo nok. Og så lavede jeg den historie. Og siden har jeg været fast med at være ved bladet stort set. Stadigvæk på freelancebasis selvfølgelig. Men det var egentlig oprindelsen til det.
påstås jo, at det er en god idé at have trappe i huset, og det, jeg afskaffer dem heller ikke. Jeg ved godt, at folk lige er mig. Det er meget nemmere at slå efter på skærmen, men jeg har Salmonsens leksikon, Havårs leksikon, Berlingskes leksikon, som er god, når man skal have fat i biografier over tidligere, tidligere mennesker, der har levet tidligere. Og Grimbjergs leksikon og nu encyklopædien. Min mor lavede samtidig opskrifter, og jeg fik lov samtidig at renskrive dem. Og når jeg så skulle forbi Herning Folkeblad, så lagde jeg dem lige ind til dem. Og så kom de i Herning Folkeblad og på den der kvindeside, man havde. Det var vist en gang om ugen, man havde sådan en side. Det der med at skrive, det er altså åbenbart ikke helt fremmed for nogen af os. Og så har jeg nede, der har jeg min morfar, han skrev sine erindringer, og de er håndskrevne på, hedder det ikke, A3-sider, folio-sider. Der har han håndskrevet, og da jeg overtog dem efter min moster en gang i 90'erne, har det nok været. Da jeg overtog dem, så rettede jeg henvendelse til lokalarkivet i Herning og sagde, vil I have den, så må I få den mod, at I laver en kopi til min søster og en kopi til mig. Ja, tak. Og så fik de den over. Så min morfar skrev meget. Han digtede, han skrev vers. Vi må regne med, at der var ikke samme tilgang til underholdning, som der er i vores dage. Med tv og radio og alt muligt andet. Så det, jeg er ikke faldet så langt fra et eller andet, tror jeg ikke. Da jeg gik i mellemskolen, gik jeg op til rektor og sagde, jeg har i sinde at ville være journalist, hvad gør jeg så, når jeg nu skal... Du skal være nysproglig student, sagde han. Okay. Så gjorde jeg det, men jeg må indrømme, at da jeg gik, det var vist nok i 4. mellem 1. G, der kom jeg til at vakle lidt, fordi kvinder ikke kunne blive præster. Det kunne man ikke. Og, men så i 1948, der blev der ordineret 3 kvindelige præster, så behøvede jeg ikke at slås med det mere. Så var det færdigt. Og så er spørgsmålet, hvor langt er der fra at være præst, at være journalist, for i begge lejre, der har man budskaber til menneskeheden. Jeg plejer at sammenfatte tingene på den måde, at, for mit eget vedkommende i hvert fald, at jeg tror ikke på, at jeg kan forbedre verden, men jeg tror på, at man kan påvirke sine omgivelser. Estland, Letland, Litauen, det har jeg ikke fået snakket noget om, men... Jeg tror, vi har fået rigeligt.